Så er vi på. Skal vi lige gøre sådan her? Recap fra i går. Ja. Jeg er lige tændt for videoen. Det ligner en, der er i gang med det. Ja. Bare på et tidspunkt får man det. Yes. Og så mistede jeg lige tråden. Det var i courses. Nej, det var i my courses. My courses, ikke? Godt. Det vi nåede til, det var, at vi skulle kunne, hvis vi lige prøver at fyre op for den der. Vi skal lave den sektion, hvor vi skal kunne bladre her imellem de der kurser, man er i gang med, ikke? Og det vi nåede til, var, at man kunne bladre frem, indtil man nåede til den sidste. Og så kunne man blive ved med at bladre frem. Og så... det er rigtigt, der kommer nok ikke noget, før jeg skriver Josh herop. Sådan der. Så burde man jo lave en eller anden alternate, hvis ikke der var noget i den navn. Så skulle man skrive please log in. Så kunne man lave en lille... Ja. Godt. Så vi har et first her. Og vi kan blå frem. Indtil vi kommer til fourth. Og så er det slut. Yes. Og grunden til, at vi kan det, det er, fordi vi har en et lille onklik her, hvor vi har vores current variabel, som står til 0, hvilket vil sige, at vi starter som den første i arrayet. Og når vi så bladrer fremad, så lægger vi hernede på det her onklik, der siger vi set current til at være lig med current plus 1. Hvad kan vi... Når nu vi så kommer til nummer 3, fordi nummer 3 er jo den fjerde, hvad kan vi så gøre for at få... så vil vi jo egentlig bare gerne tilbage til nummer 1. Jeg tror ikke, jeg er i billedet. Skal vi lige tjekke det? Jeg er halvt i billedet. Vi skal tage ledningen derom, sådan der. Så er det bedre. Meget bedre. Ja. Ja. Godt. Man kan lave noget if else. Ja. Hvad skal vi tjekke på? Jakob? Current plus 1 har vi dernede, og vi lige på current og så plus 1. Så hvis vi tjekker på, hvad current er, den er længden af left of array, hvis den er lige så stor som current, så skal den starte forfra. Jeps. Så jeg skulle faktisk lige til at sige, alle jer fra København, I prallede med, at I havde lavet det her til hudløshed, da I startede her. Det er jo et billedgalleri, ikke? Det er jo bare et... Så vi skal bruge noget mere her, ikke? Fordi efter vi har sat current, så skal vi tjekke, hvad der så sker, ikke? Så vi skal nok bruge et sæt krøller her. Rundt om den her set current, ikke? Så vi kan skrive noget mere. Inde, fordi det her er jo stadigvæk bare en callback funktion på det der klik, ikke? Så hvis vi ruller den der derned, og den der derud, så skal vi tjekke noget her. Så blev der sagt noget med noget if. Så if hvad?
If current er lige så stor som array.length, set current til 0. Sådan der. Så hvad sker der? Jo, men det er ikke det, vi vil have det til at gøre. Ikke noget. Hvad siger Miki? Okay, hvorfor? Jeps. Ja, så det er fordi, når vi kommer her til fourth, ikke, så kommer der en der er blank. Og så kommer vi tilbage til first. Ja, det er jo, men det er jo først her, når vi siger, når den er 3. Her sætter vi den til den, når den er 3, så er alt godt. Og når den er 4, så har vi problemet, ikke? Så derfor så, så sætter vi den til -1. Og når vi sætter den til array.length -1, så er det så fint. Og nu er det så lige meget, om man er i gang med 3 kurser, eller 5 kurser, eller 8 kurser, eller 12 kurser. Så vil man altid kunne bladre imellem dem, man er i gang med, ikke? Fordi at det vil jo bare være et array af objekter, som vi så fetcher fra et eller andet sted, ikke? Så. Ja. Nu bliver det lidt bloated dernede i komponentet, ikke? Men den bliver lige pludselig meget kompliceret nede i komponentet, den der on-click, ikke? Så vi kunne sige, den går ikke tilbage. Så vi vil have en ternary, som tjekker på current. Og hvad siger vi så? Vi skal nok sige current triple equals array dot ja, men nu er det bare fordi vi spørgsmålstegn set current 0 set current 1 current plus 1, ikke? Jo, det kan man sagtens. Kan vi sådan der.
Den linje der erstatter de to der, ikke? Tøsdrengene, de gør lige sådan her. Og så tjekker vi lige stadigvæk. Det virker stadig. Nej, det skal den da ikke gøre. Nej. Så er det ikke skrevet rigtigt. Gør det som Carsten, gør det, så er det altså rigtigt. Nu hvis de mentiner ikke, så virker min, men det andet, så virker det bare. Nå, okay. Er det nemmere at læse det her? Er det? Okay. Så lærer han ja. Så lærer han ja. Ja, det kan godt være, at den ikke vil det, ikke? Nej, det må du ikke. Nej. Så jeg nyder jo lærerprivilegiet, så selvom jeg sagde ja, så siger jeg nu nej. More readable, less readable. Det kommer an på, hvad man spørger jo så, ikke? Jo. Nej. Så. Det er rigtig mange filmer, der er lidt. Men der går jo egentlig overhovedet, når man så er så på sådan en gang prøve som Jo. Det har du ret i. Så. Og det gør den også selv, Ja, hvis du fjerner dine kommentarer, så vil jeg tro, den gør det. Så. Jeps. Men det var egentlig ikke det, jeg mente, da vi spurgte. Eller da jeg spurgte. Så, men nu tog vi lige den med. Jeg synes jo bare stadigvæk, det bliver meget bloated hernede i selve button-komponentet. Så kunne vi gøre noget med hele den her funktion her. Og så putte den et andet sted hen, for eksempel, ja. Så vi behøver ikke at lave et komponent. Vi kunne bare lave en const. Forward. Klik herop. Som er lige med den funktion der. Sådan. Nej, current har vi jo her. Og det vil sige, nu i stedet for det her på onClick, så kan vi bare sige hernede. Forward click. Så bliver det. Vi lavede bare en const, der hed forward click, og så alt det, der stod nede i krøllerne, det var jo det der. Det var det, der stod her imellem. Og er vi med på den, og har vi tjekket, at det stadig virker? Der bliver stadig spulet hernede fra hjørnet.
Ja. Jeps. Jeg lavede en konst og satte den lige med. Det her er stadigvæk my courses. Og så var der ikke noget her efter det der let. Alt det her, det er kommet ind efter det der let array, hvor jeg bare oprettede konsten forward click, og så tog jeg alt det, der stod nede i onklikket, alt det, der stod hernede, og flyttede herop til den her. Jakob? Det er bare lidt spørgsmål. Men vi laver jo en variabel, og så laver vi arrow function, kunne man ikke også bare lave en main function? Jo. Vi skal bare kalde den. Eller bare det er ikke noget selv, så er det bare et liste, og man ikke sige, hvor man laver en arrow function, og bare sætte den i en variabel. Eller det er meget at tænke til det. Hvordan er det nu, vi gør? Så gør vi... Så kan jeg fandme ikke huske det her. Function. Forward click. Sådan der. Ja. Det er same thing. Nu leger vi bare med syntaks. Det er ikke... alt det mellem krøllerne er stadig det samme. Så... Det er bare mig, der tænker, så bliver det måske lidt loadet med variabler. Der laver vi stort set den samme funktionitet som normalt funktion, det her bare sådan her. Det der er jo en funktion. Ja, men det er stadig en variabel. Det er en... hvad fanden... Sådan er det nu forskellen. Det der er en function declaration. Og den anden vil være en function expression. Eller også er det omvendt. Nej, det må være sådan der. Vi deklarerer en variabel, og så tilknytter vi en funktion til den variabel. Altså må det være en function declaration. Det var et fuldkommen sidespor spørgsmål bare lige for... Ja. Der bliver stadigvæk kigget med tomme blikke. Okay. Det nederste til at virke. Den er udkommenteret, det virker ikke for mig. Ternary. Jamen altså den kører igennem, og så forsvinder den af 4. Har du skrevet længst rigtigt? Ja. Nu skal du putte krøllefunktioner udenfor, i vores flere linjer. Jeg har skrevet præcis sådan der. Men ternary virker, det er det vigtigste. Jeps. Godt. Så nu har vi en fremknap. Så mangler vi en tilbageknap. Er nogen, der har et godt bud på, hvordan man kunne lave en tilbageknap? Minus minus? Okay, så vi starter med at lave en knap, der hedder... og det, jeg laver den op over, fordi at først går man tilbage, og så går man frem, ikke? Så vi laver en, der hedder tilbage. Der. Så laver vi en funktion, der hedder backward click. Så kopierer vi hele det her arrangement her. Sætter det dernede under. Og kalder den for backward click. Så vi skal tjekke på, om den er 0. Vi skal lige bruge det her array.length, så det kan være, at vi lige skal kopiere det. Det skal man huske at gøre 3 gange. Så vi sætter på, om den er 0. Og hvis den er 0,
så skal den være, og det er der, det er godt, at vi har kopieret, så skal den være, og ellers skal den være current minus 1. Det har vi jo ikke. Det har vi jo ikke testet endnu, om det er. Så, men frem virker fortsat, og tilbage burde det også virke. Så, så hvis vi står på den første og klikker tilbage, så vil vi gerne have den sidste. Og ellers arbejder vi os baglands igennem med Red, ikke? Vi skal lige være sikre på, at alle er med hele vejen rundt. Jeg skulle bare lige se, om jeg kunne få den, den ned, altså, ikke som en lavelse, ikke? Det virker godt. Nå, ja. Så der kan vi jo bare, så kan man jo udkommentere den der. Så hvad vil lige skulle rette den, så den kommer til at være med? Så skal vi have, ja. Så siger vi, set current skal være lige med minus 1. Og jeg vil lige huske at tage det hele med. Hvis den er 0, så skal den være sådan der, ikke? Det gør det stadigvæk. Så har vi begge måder. Det vil være vildt mærkeligt. Altså ikke vildt mærkeligt. Don't try it. If it works, don't break it. If it breaks, don't broke it. It's not broken, break it. Just fix it. Sådan. Fedt. Nu skal vi have nogle ikoner på. Hvordan får vi det? Det kan være, at vi lige skal være helt sikre på, at alle er med. Det ser ikke helt sådan ud. Kan jeg se på de rynkede bryn. Goodbye.
Nå, det er dit happy face. Hvor skal vi nu få de der ikoner fra? Og få en dårsom. Så hvad skal man gøre med det for? For en dårsom icon skal importeres på det her. Men hvad for en ikon skal vi bruge? En pil? Yep. Så hvad hedder de? Det er fejl og løft. Man kan bruge hjælperen, det kan man godt. Og der er også en, der hedder Arrow Circle Right, for eksempel, hvor man Arrow Circle Right, ja. Det tror jeg, det er, jeg har taget. Ellers skal man jo vælge, hvad man vil.
Vi har nogle font awesome. How to use on the web using with React. Skal vi ikke bare tage den der? Og så finder vi nogle icons. Og så finder vi en arrow. Så skal vi have nogle free. Hvad skete der nu? Arrow free. Jeg tror, jeg skrev circle. Arrow. Arrow left, hvis jeg kan stave til det. Så kom den der. Jeg tror, jeg valgte den der. Mest af alt, fordi den også minder om den, der er på. Den minder en lille smule om den, der er på layoutet, ikke? Så arrow alt circle left. FA arrow alt circle left. Og vi skal bide mærke i, at den ligger i de der regular ikoner. Så jeg tror ikke, den kopierer hele HTML'en, når jeg gør sådan der. Ja. Men fred nu være med det. FA arrow alt circle left. Vi kører lige den derop. Så har vi en helt deroppe på toppen. Og hopper herover. Og der hvor vi gerne vil have det kopieret ind. Det er på hvad? På app. Og så skal vi se, at den ligger på vi skal finde den der regular. Så vil vi gerne have den her. Og så hedder den jo lidt specielt. Den hedder FA arrow. Ej, hvor er vi heldige. Alt circle left. Det ser ud som om det er den, ikke? Fedt. Og den skal nemlig på library. Og så smider vi det derned. Når nu vi har fundet den, kunne vi så forestille os, at vi fik brug for en write. FA arrow alt circle right. Og så smider vi de der ned på library også. Og nu blev det helt fordelt ud. Det er måske fordi jeg har en lidt større skriftstørrelse end du har. Okay. Yep. Så har vi de to.
Det er faktisk meget fedt, at der er det der autohjælp på, ikke? Når først de er importet, så kan man bare skrive FA, og så vælge, hvad for en man vil have. Ja, jeg synes, det var en lidt svær fødsel den sidste uge, da vi startede. Ja. Men nu det virker, ikke? Så er det sådan, Godt. Var alle med på at få de to importet i app? Så nu går vi over i My Courses. Og der skal vi jo lige have importet vores Font Awesome icon. Import. Og det skal destructures font og somme ikon from at Fort Awesome. Og hvad er det så for en af dem? React. Den der. Sådan. Jeps. Og så skal vi bruge det. Og det er jo hernede, i stedet for tilbage, så skal vi bruge vores back, kan man sige. Så vi laver lige lidt, så vi har lidt, den laver det nok om for mig lige om lidt igen, men det er mere, så vi lige har lidt luft at gøre med, så man kan se, hvad der sker. Der skal vi bruge vores Font Awesome icon. Og så skal vi bestemme, hvad for et ikon det skal være. Og det er jo ikke standardikonerne. Så vi skal lige huske, at vi skal have en anden pakke. Så vi skal lave det der array arrangement. Ja. Så vi først lige kalder på far. Det er fordi, der skal stå FAR derinde, ikke? Så det bliver Font Awesome regular. Hvis det er regular, man har brugt, ja. Hvis ikke man har brugt regular, så kan man bare skrive hele den der lange, der kommer nu. Arrow alt circle left. Er det den, vi gerne vil have på tilbage? Left. Og så kan man jo, hvis man har lyst til det, tage mit ord for, at size 3x faktisk passer nogenlunde med layout. Vi skal bare huske, at den der ikke skal være der. Der. Nej, det går da ikke. Den skal bare lukke sådan der. Ingen rør sig. Den skal bare lukke. Og den der skal også bare lukke sådan der. Så. Og så skal den der bare lukke. Der. Så tror jeg, vi er ved at være der.
Ja, ja. Så. Det er fordi, du lukker kun med sådan en der. Så lukker den selv det omme bagved, ikke? Slash front door. Virker det? Så kom der sådan en der. Den skal vi håndtere lige om lidt. Med knappen der, ikke? Vi laver lige frem ikonet med det samme, når nu vi er inde i en god stime, ikke? Mest af alt, fordi der kan man lige kopiere alt det her. Hele det der. Og så i stedet for ordet frem. Sådan. Så kan vi lave circle right her. Yes. Så nu peger de frem og tilbage. Så det sidste vi lige mangler, det er at tage, og lave noget CSS til den knap der. Og det gør vi her. Const style button. Det kan man jo kalde, hvad man vil. Ja. Der er noget border, vi gerne vil have med. Og så er der noget background color, vi gerne vil have med. Hvad kan vi sætte den til? Transparent, bliver der sagt. Det gør der. Hvad med bare none? Virker det? Det har vi ikke gjort endnu, nej. Det er rigtigt. Det står også der. Så vi skal have fat i vores button. Og så skal vi have... Ja. Så skal vi lige have lagt dem på begge knapper, ikke? Sådan. Og Shirin har optaget det. At rammen er væk, men baggrunden er ikke væk. Så background color none virker i hvert fald ikke. Så kan vi prøve transparent. Og
Ja. Jeg tror, der var flere. Det er ikke tydeligt. Det er lidt tydeligt, ikke? Især fordi Turin skulle være til 15. Ja. Ja, du har stadig kaffe, der er flere indikatorer. Der er flere indikatorer på, at dagen faktisk slet ikke er forbi endnu. Hvis vi så kigger her på det her, på den her, har vi så noget, vi mangler? Resten af den? Nå, hvad kan man sige? Rundt om dimsen, den har vi jo ikke. Den er jo næsten magen til den her nede, ikke? Knappen har vi jo, og nu har vi dem her, ikke? Den her, den har vi vel egentlig også, fordi den er jo faktisk magen til den der ligger hernede, ikke? Og så siger Miki, så mangler vi kun den her. Og der er cirka 100 måder at lave den på. Det er sikkert også 101. Hvis vi udforsker alle 100 måder, så vil jeg ved med, at der er en, der kommer og siger, ja, man kunne også bare sådan. Nå, jeg sagde bare sådan. Nå. Så jeg har valgt en CSS-løsning. Vi kunne også bare finde fire billeder. Det kunne også være en måde, hvor man bare fandt 4. Altså jeg har lidt en formodning om, at enten så skal den være helt væk, så skal det være en kvartcirkel, så skal det være en halvcirkel, en trekvartcirkel eller helt fuld, ikke? Det afhængig af, hvor mange procent den... Nej, det er fordi, man er over 3/4, men man er ikke 100 endnu, ikke? Nej. Det er rigtigt, så den er ikke... Det kunne man godt, ja. Det var måde nummer 101. Man kunne lave den, så den... Nu er jeg nået lige nøjagtigt til 68%, så står den lige der. Så kunne man... Det man så også kan sige, det er, at når jeg har lavet det med en div, men så får man ikke de der, lækre runde hjørner. Det kan man sikkert også godt finde ud af at få på CSS. Hvis man lige... Så jeg har bare lavet den sådan, så den lige korter af der. Og når man kigger på den, er den så... Altså 75 ville være der, ikke? Så måske er den i virkeligheden. Lad det nu ligge. Vi laver den med kvart, halv, 3/4 og fuld. Så vi skal bruge en dims til rundt om. 40 gange 40 pixels. Vi skal også lige finde ud af, at denne her, den har en stroke. Der står 4 her. Det er hjørne. Ja, jeg har tænkt mig, at hvis den kun er 12, så skal den kun stå på kvart. Hvis den så er 58, så skal den stå på halv. Og hvis den så er over 75, så skal den stå på 3/4. Og hvis den er 100, så skal den være helt fuld, ikke? Det er jo det, vi kan her. Det er derfor, man har sådan nogle som os med. Det er fordi, at så kan man få lavet sådan noget lækkert fancy noget. Nå, men lige nu er jeg bare i Figma. Jeg er bare lige ved at finde ud af, hvad måler ting, og hvordan er hvorledes, og hvor bred er den der egentlig. Nå, det står hernede. 2 står der der. Så hvad vil du sige, Christian? Sig det for fanden. Det irriterer mig, at hvis jeg skulle lave det der, så ville jeg jo, det skulle være grad 25, altså 25%, ikke? Altså så det sidste stykke, altså det går nu på det, så den starter her, og så går den herop, og så slutter den derop igen på 12, ikke? Så det gør den ikke, den slutter et eller andet mærkeligt sted, ikke? Eller så går den den anden vej, eller... Altså jeg tror, den er startet her, og så den kørt den vej rundt. Ja. Og så skulle den slutte dernede igen. Ja. Altså på klokken 3, eller sådan noget. Ja.
Det forstyrrer dine cirkler. Ja. Så laver du den på en anden måde. Det ved jeg ikke, det gør, men for mig skulle det nok være startet op på punktum. Jeps. Godt. Jeg vil sige, med den løsning, jeg har valgt, der er det ingen problem. Nej, det regnede jeg ikke med. Det var bare, jeg så og kiggede på den og tænkte, hvor er de? Hvor Ja. starter det? Hvor begynder det? Eller hvor slutter det? Nå. Hvad er... Så vi har 40 gange 40 pixels, så vi har 2 pixels. Det er vel det, vi lige skal bruge til at begynde med, ikke? Hvad er det første, vi gør? Når vi starter på noget nyt, så laver vi et nyt komponent. Godt. Så vi går herop på components. Så laver vi et nyt komponent. Det kunne vi kalde for completion. Ja. Jamen, det har jeg slettet igen. Men det ligger her på en seddel. Ja, det godt. Vi skal bruge vores lækre sådan. Jeg kalder min for IMJ6. Ja, det tror jeg. Er det kontrol, men... Nej, bare du trykker ikke noget, du taster bare IMJ6, så kommer den på Intelligence. Ja. Autocomplete. Det var det bare om at huske, hvad det er. Jeps. Så skal vi bruge et SFC. Og det kalder vi for completion. Og det der faktisk er med det her, det er, at det egentlig er mest et CSS-komponent. Så, men vi skal lige bruge en lille smule markup, ikke? Jo, vi skal også lige tage imod vi skal vel tage imod en percentage eller et eller andet. Ikke? Vi skal returne noget markup. Vi laver en div. Og så laver vi et paragraph tag, som indeholder percentage d-money. Ja, jeg har jo problemer med mellemrum, ikke? Jo. Og nu kan jeg jo se, at det arbejder mellemrum, men dernede er der ikke mellemrum. Det er percentage. Ja. Det er bare det hvad hedder det? Ja, det er bare... Når jeg så ikke virker nogle gange, så fik der... der skal være mellemrum der. Pretty laver mellemrum her. Og det tror jeg, det handler om, for at det er for at få det anskueliggjort, at der både er en parentes og en krølle, og en parentes og en krølle der, ikke? Ja, det tænker jeg. Hvad siger du, Mie?
Jo, men hvor skal vi gøre det? Afhængig af hvad? Jamen afhængig af hvad? Yep. Så det du plæderer for, det er, at vi skal have en eller anden form for... Ja. Med farverne? Yep. Ja. Men vi er nødt til at have en eller anden form for hook i hvert fald, ikke? Hvor vi... Så vi skulle... Så vi laver en USF, tænker jeg. Nej, ikke en USF. En... Hvad er det, vi kalder den for? Den kalder vi for... Jo. En state variable, ikke? Den hedder USF. Og hvad... Altså sådan som jeg tænker det, så der skal man lægge en class på, afhængig af, hvad for en man er nået til, ikke? Så... og jeg ved ikke, hvad man kunne kalde den for. Completion class eller et eller andet. Og class er ikke det fede. Progress. Nu gik der ged. Jeg laver lige en ny, fordi nu fik jeg slettet mere, end der var godt. Men vi kun lov til at gøre det en gang, ja. Progress, det var måske et meget godt bud. Sådan. Og lad os lige sætte den til 0 til at starte med. Nej, ikke med. Vi skal lige have stylet den her dimmer til at være rund, ikke? Den her, den skal være rund. Så vi skal også lige bruge en const style er lige med CSS. Der. Hvor høj var det, vi målte den skulle være? Width 40 pixels. Height 40 pixels. Vi kommer til at sætte noget border på lige om lidt, for at den ikke skal vokse til 42. Hvordan kan vi undgå det? Box sizing. Border box. Border width 2 pixels. Vi kan vel egentlig godt bare lave den shorthand, så vi siger border 2 pixels solid black border radius 50%. Og så vil jeg godt være sikker på, at det der percentage, det står inde i midten. Så vi kan lige display. Det kan vi ikke. Display. Flex. Justify content. Center. Align items. Total CSS repetition. Der er ikke nogen, der er i tvivl om, hvad det her gør, vel?
Godt. Ja, det laver jo parent-containeren om til en flexbox og sørger for, at alt det, der er inde i, opfører sig. Det klapper sammen og opfører sig ligesom, som der står i de der, ikke? Den skal vi have lagt på diven, og så skal vi lige have tjekket, at vi har fået en cirkel, inden vi går til pause. CSS er lige med style. Det skal vi også. Så vi putter den ind i vores My Courses, ikke? My Courses. Den var lige der. Så importer vi completion from dot slash completion. Fail to combine. Use state is not defined. Hvilket vil sige, at vi har import use state from React. Fedt. Og vi har ikke nogen percentage på My Courses. Den er jo importet, men den er ikke. Vi lægger den bare hernede imellem den der H1'er og completion, og percentage skal være lige med (8.3), ikke? Jeps, vi skal nok lave recap på den. Jeg skulle bare lige se, at der kom det her. Det gør det ikke. Så der mangler lige lidt puslen endnu, ikke? Det var mest bare for at få vi importer bare completion. Og så skal du huske, at den tager et percentage param eller percentage prop. Vi skal nok lave en recap på den. Efter pausen. Der er flere ting galt, men vi er på et mellemstadie. Er vi klar til pause?